Ej, det er faktisk rigtig smart der. Ja. Du får den sagt i øret. Jeg skal lige finde, hvad din hemmelighed bag din hårstil er. Altså, nu kommer til at klippe mit hår. Så har du hår mere. Nej, det kunne være så sjovt. Nej, nu har 2 diamantøringe i. Du tager et billede af dig. Men det skal lige. Per, skal det så billederne? Per, hvad er hemmeligheden bag dit hår? Altså, det er meget enkelt. Pungen. Okay. Er det bare det? Stop. Ja, plus og den her. Og den her. Okay. Og den. Per optager. Okay. Styr dig. 2